Hey, what up alle sammen. Velkommen til første udgave af Stis Søndagsskole. Som I måske ved, så er min fix idé for tiden, at jeg tænker mig at uddanne mig til præst. Kristen præst. Og som forarbejde til det, så er jeg i gang med at læse den her bog, som I måske har hørt om. Jeg er kommet så langt her. Og jeg er nået til det, man kalder Salmernes bog. Der er oprindeligt beskrevet på hebraisk. Meget af det er tilskrevet kong David og kong Solomon. Store, sagnomspundne konger i Israel og Judæa. Way back, 3.000 år siden, ikke? Der er to tekster her i, jeg gerne vil læse højt for jer. Første, det er Salmernes bog, salme 49. Hør dette, alle folkeslag. Lyt alle mennesker i verden. Høj og lav, rig såvel som fattig. Min mund taler visdom. Mit hjertes tanker er forstandige. Jeg vender mit øre mod billedtale. Jeg fremfører min gode tale til strengespil. Hvorfor skal jeg frygte i onde dage, når bedragers ondskab omringer mig? De stoler på deres rigdom og praler af deres store formue. Ingen kan dog købe en broder fri, eller betale Gud løse penge for ham. Løsesummen for deres liv er så høj, at man må opgive det for altid. Ellers kunne han leve evigt, uden at se graven. Men man ser, at vise mænd dør. Tåbe og fe går begge til grunde. De må efterlade deres rigdom til andre. Graven bliver deres hus for evigt. Deres bolig slægt efter slægt. Skønt deres navn var udråbt over jordgodser. Mennesker, der har rigdom, skal ikke overleve. De ligner dyrene, der går til grunde. Sådan går det de selvsikre. Sådan ender de, der nyder deres egne ord. De styrer mod dødsriget som får. Døden er deres hyrde, og retskaffende skal herske over dem ved daggry. Deres skikkelse tæres bort. Dødsriget bliver deres bolig. Men Gud vil løskøbe mit liv. Han vil drage mig ud af dødsrigets magt. Frygt ikke, når en mand er rig, når velstanden og rigdommen i hans hus vokser. Han kan intet tage med sig, når han dør. Hans velstand følger ham ikke i graven. Velsignes han, mens han lever. Man priser dig, fordi det går dig godt. Så går han dog til sine fædres slægt, som aldrig mere får lyset at se. Mennesker, der har rigdom, er uden forstand. De ligner dyrene, der går til grunde. Er det ikke noget fucking hardcore shit, seriøst? Den er for vild, den her bog. Okay, jeg tager også lige den, der kommer bagefter. Nummer 50. Herren, gudernes Gud, taler. Han kalder på jorden fra øst til vest. Fra Sion, skønhedens krone, træder Gud frem i stråleglans. Hvor Gud kommer, han tier ikke. Foran ham går en fortærende ild. Omkring ham raser en vældig storm. Han indkalder himlen deroppe og jorden. Han vil holde dom over sit folk. Kald mine trofaste sammen hos mig, dem der har sluttet pagt med mig ved slagtoffer. Og himlen forkynder hans retfærdighed, for Gud selv er dommer. Lyt, mit folk, jeg vil tale. Israel, jeg vil advare dig. Jeg er Gud, din Gud. Jeg anklager dig ikke for dine slagtoffer, og dine brandoffer har jeg altid for øje. Jeg tager ikke tyre fra dit hus eller bukke for dine folde, for alt skovens vildt er mit, dyrene på dit tusinder af bjerge. Jeg kender alle fuglene i bjergene, markens dyr hører mig til. Bliver jeg sulten, siger jeg det ikke til dig, for jorden er min, med alt hvad den rummer. Behøver jeg at spise tyrekød eller drikke bukkeblod? Du skal bringe takoffer til Gud og indfri dine løfter til den højeste. Råb til mig på nådens dag, så vil jeg udfri dig, og du skal ære mig. Men til den ugudelige, siger Gud, hvor våger du at ramse mine bud op og tage min pagt i din mund, når du dog hader i rettesættelse og kaster mine ord bag dig? Ser du en tyv, slutter du venskab med ham. Du gør fælles sag med hårkarle. Du lader munden løbe med ondskab og spænder tungen for bedragets vogn. Der sidder du og bagtaler dit bror. Sætter skamplet på en søn af din mor. Sådan gør du. Skulle jeg så tige? Tænker du dig, at jeg er som du? Nej, jeg lægger min anklage frem for dig. Forstå det dog, I som glemmer Gud,
Ellers sønderriver jeg jer, uden at nogen kan redde. Den, der bringer takoffer, ærer mig. Ham lader jeg se Guds frelse. Bibelen går altså fucking hårdt. Bitches don't know. Okay. Den her, den huggede jeg sidste gang, jeg var indlagt i Odense. Kirkesalen, Odense Universitetshospital. Jeg vil læse lidt op fra alterbogen. Fordi i dag er det, man kalder julesøndag. Som er søndagen mellem jul og nytår. Lad mig lige se. Herre vor Gud, himmelske Fader, du som forudsagde, at din søn Jesus Kristus er sat til fald og oprejsning for mange i Israel. Vi beder dig, lad din hellige ånd lyse for os, så vi kender din søn Jesus Kristus. Hold os til ham i al nød og fare, og oprejses med ham, og ikke som den blinde, selvsikre verden, støder os på ham. Hjælp os til at finde trøst og være ved godt mod under al lidelse og anfægtelse, som møder os for dit ords skyld, fordi det står fast, at de, der følger dit ord, ikke hører til dit rige, men dem... Nej, undskyld. Omvendt. Fordi det står fast, at de, der forfølger dit ord, ikke hører til det rige, men dem, der tror på ordet og bliver ved det, gør du til evigtid salig ved din søn, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed. En sand Gud fra evighed til evighed. Denne hellige lektie skriver profeten Esajas. Jeg vil prise Herrens trofasthed, Herrens gloværdige gerninger, alt hvad Herren gjorde mod os, hans store godhed mod Israels hus, som han viste i sin barmhjertighed og i sin troskab. Han sagde, de er jo mit folk, børn, der ikke svigter. Og han blev en frelser for dem i al deres nød. Det var ikke et sendebud eller en engel, men ham selv, der frelste dem. Fordi han elskede dem og ville skåne dem, løskøbte han dem. Han løftede dem op og bar dem alle fortidens dage. Jeg tager lige et sidste paragraf her. Herren er mit lys og min frelse. Hvem skal jeg da frygte? Herren er værn for mit liv. Hvem skal jeg da være bange for? Når de onde nærmer sig for at fortære mig, de som er mine fjender og modstandere, skal de snuble og falde. Selvom min hær belejrer mig, er mit hjerte uden frygt. Selvom der føres krig imod mig, er jeg dog tryg. Kun ét ønsker jeg fra Herren. Kun det længes jeg efter. At bo i Herrens hus, så længe jeg lever, så jeg kan fryde mig over Herrens herlighed og søge svar fra ham i hans tempel. Han gemmer mig i sin hytte på ulykkens dag. Han skjuler mig i sit telt og løfter mig op på klippen. Denne hellige lektie skriver profeten Jeremias. Dette siger Herren. I Rama høres klageråb, bitter gråd. Rakel græder over sine børn. Hun lader sig ikke trøste over sine børn, for de er borte. Dette siger Herren. Græd ikke mere. Stands dine tårer, for du får løn for din møje, siger Herren. De skal vende tilbage fra fjendens land. Der er håb for dine efterkommere, siger Herren. Dine børn skal vende tilbage til deres land. Næste søndag tror jeg, jeg vil læse op fra Johannes åbenbaringen, som er apokalypsen, dommedagsprofetien. Fordi at, ud fra hvad jeg kan se, så peger alting på, at vi er på vej ind i de sidste tider, hvis man tror på den her bibelske kosmologi, ikke? Bibelen er fucking based, og jeg tror det er meget, meget bevidst, at man latterliggør religioner i Vesten, fordi at de, altså det er jo kapitalismekritik, magtkritik, etik, kosmologi og filosofi, kogt sammen på en måde, der resonerer på et meget, meget dybt plan med mennesker, ikke? Ja. Det var nok for i dag. Ha' det godt derude. Ha' en god julesøndag, og jeg håber, I får et brag af et nyt år, hvis jeg ikke tjekker ind med jer før det. 6.